hårdt. Hej og velkommen til den her video. Forleden dag, der ryddede jeg op på mit værelse. Ja, det skal man jo så gøre en gang imellem. Og mens jeg ryddede op, der fandt jeg så min gamle Spider-Man dagbog. Ja. Jeg har ikke læst i den endnu, men jeg har set, at den er fra 2008. Så det er 7 år siden, hvor jeg var 11. Den her dagbog er skrevet i en sommerferie. Det holdt så kun 9 dage. Jeg har ikke selv læst nogen af siderne endnu, men jeg tænkte, det kunne være sjovt at filme. Og så læse nogle af de her sider op, og så måske gøre det til sådan en lille serie her på kanalen eller sådan noget. Men lad os bare læse den første side. Søndag. I dag var vi i dyreskue og så på ATV'er og crossere. De var rigtig seje, og der var også meget udstyr. Vi så hesteshow. Show. Stadig S-J-O-W. Frisbee-kast. Hvor hundene skulle gribe frisbeen. Det var rimelig kedeligt. Vi så også cowboys. Hestene lave nogle svære, flotte ting. Vi kiggede på små kaniner i bur. Der var også rigtige kaniner. Altså ikke dværgkaniner. What? Der var rigtige kaniner. Men der var også kaniner. Bare lige så du med. De var rigtig nuttet. Der var også køer, man kunne kæle. Og der var også nogle få geder. Poppy, jeg filmer. Videre. Vi rørte nogle 3 måneders gamle kalve. De var faktisk søde, og de slikkede hele tiden ens hånd. Okay. Der var også en ko ud af træ, og den kunne man prøve at malke på. Okay, så jeg var bare i min sommerferie stå og malke en plastikko. Det var rigtig svært. Jeg kom til at sprøjte en bie i hovedet med vandet, fordi det var så svært at kontrollere den der malkefinger-dimselidut-ting. Så jeg bare sidde som inde på den der dyreskole, hvor pokker det var, jeg var henne. Jeg skulle bare sprøjte en pige over med det der fake mælk. Man lærte vel hurtigt dengang, hva'? Okay. Derovre var der også traktortræk. I traktor havde nogle gevaldige motorer med streg under gevaldige. Hvem havde nogle store motorer, okay? De kunne trække det mest sindssyge. Jeg har ikke et eksempel, men det var rigtig mange kilo, de trak. Efter det var vi på stranden, hvor vi mødte Jonathan fra klassen. Det var rigtig hyggeligt. Vi badede meget, men vandet var iskoldt og is med store blokbogstaver op under is. Jeg rystede ned i vandet hele tiden. Næsten. Bedste grammatik nogensinde. Efter vi havde badet, kastede vi med frisbee. Det var rigtig skægt. Da vi kom hjem, spiste vi aftensmad. Vi fik kylling med ris, nogle ærter af en slags, og også vand. Vi fik vand at spise, det var godt. Spiste så vi CSI. Den var spændende. Vi gik op og slappede af. Jeg kiggede på Samson og Tobias spille backgammon. Samson tabte som så vanligt. Han var tæt på at vinde mod Tobias. Han vinder i morgen. Godnat, dagbog. Vi ses i morgen. Godnat, dagbog. Og dagbog. Underlined. Igen. Er du galt en hyggelig dag, hva'? Og til den dag, der er åbenbart nogle billeder her. Lidt frisbee. Master frisbee, hvor jeg lige kaster mig ud efter den. Det lille Baywatch-billede. Hvor vi var ude i vandet og... Nå, det var alt for den afsnit af min dagbog. Hvis I kunne tænke jer at se mere fra den her dagbog, så smid et like og skriv ned i kommentarfeltet, at I gerne vil have, at jeg laver en ny episode af den her. Så kan vi følge min sommerferie igennem den her bog. Tak fordi I så med. Hej hej. Kan du sige hej hej? Hej hej.